Hej, jeg hedder Peter Stubkær, jeg er formand for KFUM Spejlernes Hovedbestyrelse. Fra formandskabets side vil vi gerne ønske jer en rigtig glædelig jul og et godt nytår. Vi håber, I har haft mulighed for at slappe lidt af i jeres juleferie og være sammen med jeres nærmeste. Godt nytår til jer alle sammen. Vi kan jo kigge tilbage på 2018, som var springfyldt med gode spejderoplevelser. Vi har arbejdet med dygtige ledere, der skaber stærke fællesskaber, hvilket man kan se en masse steder rundt omkring i KFUM Spejder Danmark. Vi kan også se det på spejderne plan, hvor vi har haft en fælles gruppeledelseskonference i år, som var godt besøgt. Jeg tror godt, jeg tør love at sige, at der kommer en konference mere, og der får endnu flere ledere mulighed for at tage med. Også bestyrelsesmedlemmerne kan komme med og kassererne. Noget af det, vi også kan se tilbage på i 2018 hos KFUM-spejderne, er vores landsmøde. Jeg synes selv, det var et fantastisk landsmøde, jeg var vidne til på Gram Slot i september. Der var intense debatter, der var fællesskab, der var HB-valg, og alt sammen bidrog til en rigtig, rigtig fed stemning, hvor vi sammen fik sat gang i vores næste fokuspunkt i strategien, nemlig lokale kraftcentre. Hvad ser vi frem til i 2019? Ja, på vores landsmøde i september satte vi for alvor fokus på vores strategiske pind om spejdergruppen som lokal kraftcenter. Jeg er taget på besøg her hos KFUM Spejderne i Tommerup, hvor man har arbejdet aktivt for at åbne spejdergruppen op. Jeg står her i Snejbjerg ved spejderne der, som er et af vores lokale kraftcentre. Deres hytte den brændte ned i 2014, og gruppen stod tilbage med næsten ingenting, og medlemstallet var faldende, og der var kun de gamle ledere tilbage i gruppen. Og nu var gode råd dyre, men jeg står her med Michael Larsen, som er leder i gruppen. Hvordan rejste I jer igen, Michael? Først og fremmest så skulle vi jo skaffe et nyt sted at være, og det gjorde vi. Det var et langt, sejt træk, og det tog mange kræfter fra den ledergruppe, vi var. Men efter det lykkedes, så blev vi enige om, at nu skulle en halvt gas. Så vi skrev der et opslag på vores bys Facebook-side, om der var nogen, der havde lyst til at starte en bæverenhed op. Og til vores store overraskelse, så var der jo straks nogle forældre, der meldte sig på banen. Vi startede op i maj måned. Der kom 73 børn til det første bævermøde. Og efter ferien, så startede vi to bæverenheder op med ventelister på. Så det må vi sige, det var en succes. Hold da op. Ja, det må man da sige. Har I kunne fastholde det lige siden så? Jamen det har vi faktisk. Nu er det jo 2-3 år siden, at vi startede bæverflokken op. Og de er jo efterhånden blevet ulve, og deres forældre, forældrelederne er rykket med op som ulveledere. Og vi har nu 24 ledere, hvor vi før havde 10. Så det er lykkes. Hold da op, det må man sige. Og I har til med også vundet tredjepladsen i årets forening i år. Tillykke med det. Tak for det. Og godt nytår. Tak lige måde. Vi har et mål om, at vi som spejdere tager aktiv del i udviklingen i lokalsamfundet. Både i landsbyen og i storbyen. Vi må som spejdere gøre en positiv forskel for andre. Og hvor vi har mulighed for det, må vi gerne løfte både vores egne dagsordner og opgaver sammen med dem, der har et større perspektiv for lokalområdet. Vi ser også frem til, at Ungdomsøen i Øresund åbner i forsommeren 2019. Det er en stor satsning for alle spejdere i Danmark, og vi glæder os rigtig meget til at se unge løfte i flok om temaer som ledelse, demokrati og bæredygtighed. Vi håber rigtig meget at se dig på Ungdomsøen. Peter og jeg vil gerne sige rigtig mange tak for jeres indsats her i 2018 for at gøre spejderarbejdet til noget helt særligt. Tak til alle de frivillige ledere, der hver dag knokler rundt omkring i det ganske spejderland. Og tak til de bestyrelsesmedlemmer, som også gør en ufattelig stor indsats for at vi kan skabe gode rammer om spejderarbejdet rundt omkring. Vi glæder os til endnu mere spejderarbejde i det nye år, hvor vi sammen skal rykke verden med vilje. Godt nytår!